What up YouTube, velkommen til. Lige nu for mit vedkommende, der er det lørdag, men for jeres vedkommende, den dag her, hvor videoen er blevet uploadet, der er det søndag. Og klokken 10, altså søndag klokken 10, det vil sige i dag, for jeres vedkommende, det er meget forvirrende det her, der går jeg live inde på Splay Danmarks YouTube-kanal sammen med Bubber, hvor at vi er værter på et 6 timer langt indsamlingsshow, hvor vi samler ind til børn i Sydøstasien på vegne af UNICEF. Og i dag, der har vi sådan en masse, nu snakker jeg for mit vedkommende, i dag lørdag, hvor det her det er filmet, så har vi sådan en masse prøver, vi har en masse, jeg skal prøve at have, hvad hedder det, inde i for første gang, hvor man har sådan en øresnegl i, hvor der sidder en og snakker hele tiden og sådan noget. Så jeg tænker, at vi prøver at filme sådan en bagom i dag, og så lige når I har set den her video, kan I hoppe over på Splays kanal og se livestreamen, som er i gang lige nu, forhåbentlig, nemlig søndag kl. 10. Så jeg vil tage jer med sådan behind the scenes i dag. Jeg håber, I vil følge med. Og som altid, så skal jeg til København nu her. Så jeg skal lige have pakket alle mine ting. Jeg har selvfølgelig min UNICEF-trøje med, så jeg kan være en god ambassadør. Jeg skal have nogle sko med og sådan noget. Og så skal vi faktisk bare afsted til København. Men jeg tænker, I har ligesom set mig køre til København før. Så jeg tror bare, at vi laver det i vlogtid, og så ses vi bare, når jeg er i København. Så er vi altså fremme, og jeg står her sammen med Louis. Og vi har Villa Sommer. Og så har vi Kenneth, som er tilrettelægger. Og så har vi selvfølgelig også Bubber. Og nu, der går vi lige rundt og sådan ser det helt, tjekker det helt ud. Det er altså her, vi skal sende fra i morgen. Og vi har også lige øvet sådan lidt start og sådan noget, lidt manus. Og nu, der skal vi over og teste in-ear, som er den her, hvad skal man sige, øresnegl, du får i øret. Herinde, der har vi alt teknikken. Der er meget at holde styr på, og det er vores producer, ham der. Yes. Yeah. Sådan ser det ud. Jeg har den der i baglommen, dem der i hjørne, og så får jeg simpelthen alt info i dem her, så jeg hele tiden ved, hvad jeg skal sige og gøre og så videre, fordi det er 6 timer, så jeg kan selvfølgelig ikke huske et manus fuldstændig uden ad i hovedet. Sådan. Nu føler jeg mig sindssygt pro, fordi det har jeg altså ikke prøvet før det her. Man lærer noget nyt hver dag, og det føles lidt som om, man har en finger i øret hele tiden. Får jeg tape på nu? Det er det, fordi ellers kan du ikke... Nå, sådan der i nakken. Prøv at se, nu skal jeg lige vise. Yeah. Du vlogger Bubber. Perfekt. Kan se, fordi ellers så... Og ellers så hænger den bare og dingler. Mm. Ja, okay. Perfekt. Så prøv at vende hovedet. Og sådan der. Ja. Åh, det kan jeg godt se. Hov, den ryger ud. Ja, så er det måske lidt for... Den bliver jo kørst bare værre, når jeg skal presse den længere ind. Den skal lidt hvor tæt skal den sidde? Sådan. Prøv lige at finde. Den skal sidde, så det er ubehageligt. Ja, men det er det nu. Desværre. Sådan der. Nu sidder den der. Perfekt. Og så kan man sætte en også her, hvis man vil det. Okay. Og Bubber han hader at have hår til. Ja. Sådan der. Fordi det er ligesom om, man har en finger inde i øret. Jamen det er det faktisk. Og der bliver lukket. Og det er kun i det ene øre. Ja, så det bliver sådan lidt... Ja. Det er lidt mærkeligt. Sådan er det. Folk de arbejder over alt lige nu og så videre. Jeg kan lige prøve at vise jer rundt her. Det er sådan et interviewområde, hvor vi kommer til at have sådan noget... Så kommer til at være alle mulige kendte gæster, som vi skal interviewe her. Og så her i den her hængekøj, der kommer Louis og Villas til at sidde som sådan et SoMe-hold. Og lige nu, det, altså alting ruder og alting larmer og sådan noget, men det bliver selvfølgelig lavet til i morgen. Og her, der har vi en stor skærm, og der er et kamera, der filmer. Øj, nu kommer der for meget vind i mikrofonen. Der er et kamera, der filmer her. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det er for et, men der står et kamera et eller andet sted og filmer. Noget af det bedste ved at være på sådan en dag her, hvor man bare øver, det er, at der er et helt køleskab fyldt med alt muligt, som man bare kan tage af. Og det er lækkert. Og jeg tænker lige for at være nøjere, der ligger iceberg lige på den banan, jeg har tænkt mig at tage. Jeg tænker, jeg skal være lidt sund, så tager selvfølgelig en banan i stedet for alt det usunde. Ja, det lyder bedre. Prøv at sige en sætning. Meget bedre. Meget bedre, Kenneth. Hvis du står og filmer dig nu, så tror folk... Jeg står og filmer nu. Folk tror, jeg er sindssyg. For du står og snakker med dig selv. Jeg står og snakker med mig selv. Det er fordi, jeg får en lyd her, så jeg snakker faktisk med en mand, der hører mig her, og jeg hører ham her. Ja, ja. Præcis. Right. Du hører stemmer, gør du, Rasmus. Hører jeg stemmer? Du hører stemmer. Der er stemmer inde i hovedet, men, der fortæller dig ting. Du stod og gjorde det samme lige før. Nej, det gjorde jeg ikke. Ja, det gjorde du. Nej, det gjorde jeg ikke. Nå. Okay. Han gik det? Nå, jeg filmede dig. Ja, jeg troede det var, Åh ja. Det er fint. Ja. Og her, det er YouTube. Så må det gerne være. Sådan, nu har vi haft en masse forskellige prøver. Jeg har prøvet det her ind i jer. Jeg synes faktisk, det er nemmere end hvad jeg lige troede. Der er lidt meget skrat og sådan noget, man skal lige vende sig til det. Men det er okay. Så nu har vi egentlig lavet de øver, han har sagt, vi skal lave i dag. Og nu tror jeg bare, vi skal tilbage til hotellet eller sådan noget. Det kan godt være, der lige er noget mere brief og sådan noget. Det tror jeg faktisk, der er. Men ellers, så er det for i dag.
Bubber, vi ses. Og ses i morgen. Det gør vi. Det bliver fedt. Jeg ved aldrig, om du filmer den vej, eller om du filmer den vej. Du skal bare, det er jo linsen. Det er jo ligesom, det er jo ligesom TV. Jo, men kender du ikke det der, når man står med sin telefon, så tænker man bare, nu filmer det mig. Nej, det gør det ikke. Ej, det er et kamera, det her, Bubber. Nu er du gammel at høre på. Det er rigtigt. Ja. Ses i morgen. Eller det er jo som, det er faktisk i dag. Men lige om lidt. Ikke, men nu bliver jeg nødt til at filme dig. Ah, okay. Ja. Ja. Hvad siger du så? Vi ses. Så siger jeg, Bubber, vi ses i morgen, fordi jeg fortsætter videoen. Ja, du fortsætter. Så er det, det var, at du havde tænkt over det. Ja, ja, præcis. Vi ses i morgen. Jeg er oppe på hotellet nu, og det ender egentlig bare med, at jeg skal øve manus heroppe alene. 6 timer skal jeg lige have kodet ind i hovedet. Det er rimelig vildt, men jeg må bare tage det løbende, stille og roligt. Jeg har heldigvis den der øresnegl i, så jeg kan blive briefet, hvis nu jeg taber tråden. Men det er faktisk ved at være aften nu. Jeg ved godt, dagen er gået mega hurtigt, men det er fordi, jeg ikke har kunnet vise så meget. Så jeg tror, jeg skal ud og have noget aftensmad, inden jeg begynder at sidde og koncentrere mig alt for meget. Og jeg tror, jeg skal ind på mit stamsted på Hovedbanegården, der hedder Pasta du Nord. Det lyder ikke særlig fint, men det smager så godt. Pat, nu skal vi ud. Sådan. Du. Noget af det kedeligste i verden, det er at bo på hoteller selv. Fordi man kan ikke lave en skid. Nu skal jeg så godt nok arbejde, så jeg har ligesom... Mit hår ser sindssygt ud i det her lys. Nu har jeg selvfølgelig noget at lave, fordi jeg skal arbejde. Men ellers så er det ret kedeligt normalt. Jeg havde glemt, at der er Pride i dag i København, eller i den her weekend. Så der er virkelig lang ventetid i dag. Det plejer altså rimelig hurtigt, men nu venter jeg, fordi det smager virkelig godt. Lol, så har jeg bare lige været inde og sætte kameraet, så gå ud igen, og så filme, at jeg går ind, hvor jeg bare... Fjollede. Jeg fik det sygeste chok nede i lobbyen, fordi på grund af det her Pride, så er der rigtig mange, der er klædt ud. Og så var der så 2 nede i lobbyen, der var klædt ud som klovne, eller de var i hvert fald malet som klovne. Så de var sådan helt hvide i hovedet, og så havde de helt sådan sorte øjne. Og jeg fik bare et kæmpe chok. Og så fik den ene klovn så et billede med mig bagefter. Så klovn, hvis du ser med, du gav mig et kæmpe chok, men det er okay, for det var også ret sjovt. Men nu er der mad, og som altid, så får jeg selvfølgelig en god pastaret. Vi får en bolognese. Det ser ikke særlig lækkert ud her, men det dufter virkelig godt, og jeg er sikker på, at det også smager fantastisk. Så nu vil jeg faktisk bare lige slappe af, spise min mad, inden jeg skal begynde at øve manus. Det kan jeg se noget fjernsyn, det tror jeg, jeg skal. Og den er sådan gået hele vejen fra banegården over her på hotellet. Sådan helt sådan... Søger Swansea, og de spiller hjemme på Liberty Stadium. Kom nu, sluk. Det er en sluk. Af de kampe. Sådan der. Så den er sådan helt hård og stikig, han har sagt. Det lød mærkeligt. Jeg føler mig sådan helt opkogt i ansigtet. Jeg tror, det er fordi, jeg glæder mig så meget til i morgen. Og så også fordi, det har været en dejlig dag i dag. Det bliver virkelig spændende, og jeg tror også virkelig, at jeg bliver udfordret, fordi at jeg har ikke været live på den her måde før. Det er virkelig sådan en rigtig tv-agtig, fordi jeg har sådan en stor produktion bagved. Og det bliver bare mega spændende at prøve. Og så glæder jeg mig selvfølgelig også bare til, at vi skal samle en hel masse penge ind til, jeg kan ikke engang sige det, UNICEF's arbejde i Sydøstasien. Det bliver virkelig fedt, og jeg glæder mig bare til, at vi skal bakke hinanden op og samle en hel masse penge ind. Så tak for at I så med. Jeg håber I vil hoppe ind direkte efter den her video og tjekke livestream ud, fordi det er jo altså i dag, som sagt, ikke i dag hvor jeg filmer det her, men i dag hvor den her video er blevet lagt op, nemlig 20. august, at vi sender live fra 10 til 16. Og hvis nu du er i nærheden af København, kan du altså komme ned og være publikum gratis på showet. Der kommer blandt andet Page 4, Gulddreng, Skins, og der kommer alle mulige forskellige YouTubere, Julia Sofia, Lou Living, Albert Dyrlund og sådan noget. Så kom ned, hvis du er nærheden af København, og vær publikum på showet. Det foregår under cykelslangen på Vesterbro. Det er lige ude foran Fisketorvet, lige ude ved Dalle Valle og alt sådan noget. Så jeg tror godt, at hvis I kommer fra København, ved I godt, hvor det er, og ellers så ved jeres forældre det. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil donere en masse penge. Husk at spørge jeres forældre om lov, hvis I er under 18, men inde på livestreamen kan I så se, hvordan man donerer penge til showet, og så sammen kan vi virkelig altså få samlet så mange penge ind, hvis vi alle sammen står sammen. Jeg kan ikke snakke mere nu, jeg er alt for træt, og jeg skal være frisk til i morgen. Tak for at I så med. Vi ses forhåbentlig inde på livestreamen lige om et kort øjeblik. Jeg glæder mig helt meget.